Jamen, om jeg er tilfredse med resultatet mod Arsenal eller ej, det er en kendsgerning. 1-1, så er der ikke andet end at fortsætte. Vi har besked på kontoret. Spiller solgt. Hvad sidder og se, at de er en dyr spiller? Ah, 90. Ja, ja. Jeg håber sgu stadig, at vi har råd til at købe... Pirlo snart. Lad os lige se. Hvor er den anden? Åh, var det ikke Pirlo der? Jo, tror jeg. Vi mangler 3 millioner. Og 150.000 til løn. Så måske kan vi komme ind med nogen, som er 3 millioner hver i løn. Det kan vi jo lige kigge til. Transfers, selv spiller. Ham her. Klikker meget på transferlinjen. Det koster vist for meget at kan ham tilbage. Rivera kan vi jo sælge. Nej, vi kan sælge, hvad det kan også give at til ham, måske. Nej, men så mangler vi stadig noget løn også. Tullaland. Ham har vi også lige fået, så det er nok ikke en god idé, hvis vi skal lade os af med ham med det samme. Så har vi fået et bud. Lad os se, om det venter på... Nej, det venter vist ikke så meget, han er ikke så meget værd. Det er ud til. Okay, så køber vi ham bare. Så intet nyt lige nu. Fordi vi stadig ikke har råd til Pirlo, og ja... Men jeg må egentlig også sige, at vi er egentlig også tilfredse med truppen, som den er lige nu. I hvert fald indtil videre, om vi så får Pirlo eller ej. Pirlo vil bare nok være en god tilføjelse, siden han også har erfaren og alt det jo. Så nu skal vi imod Udinese. Vi spiller sgu bare sådan her, vil jeg sige. Kigger vi på holdopstillingen. Der skal jo nok være nogen, der er trætte. Lad os prøve at spille en kamp med Abidal på venstrebakken og se, hvordan det går. Nu rykker vi om også ud på venstrebakken i starten af kampen. Eller i slutningen af kampen mod Arsenal, så det kan være, at det kommer til at gå bedre. Hvad har vi mere? Hvad har vi mere? Og jeg tror også, at der er på transferlisten. Så ja. Tullaland. Nej, vi gør bare sådan her. Samme opstilling. Næsten. Bare med Abidal ude på venstre bakken, som han jo plejede at gøre i Barcelona. Og så Carvalho. Inden vi siden havde Varane, og jamen, så kører vi jo. Udinese Monaco. Dun dun dun. Jeg kan også se, at i videoen, der kom der også et forslag på, at vi skulle købe Udinese's angriber, der Muriel. Også et meget interessant en, men jeg mener ikke, at der var nogen pris på ham overhovedet. Nej, der var der heller ikke. Så det var svært at sige, hvor meget man skal give for ham. Men jeg vil også sige, at vi er rimelig tilfredse med vores angriber lige nu. Falcao og Martinez. Det skal sgu nok blive et stærkt par. Lad os se, hvordan det går mod Udinese. Falcao! Næsten. Ellers en udmærket chance der. Boom. Og boom. Ej, det var sgu lige en lille snyder, det der må man også sige jo. Kabum, kabum, kabum. Så er der hjørnespark. Se, hvordan det går. Boom. Og boom! Så er der sgu mål! Hvem er det? Det er Varane! Varane med os et... Eller, det er ikke et debutmål, men et debutmål. Et mål i en af sine første kampe på hjørnespark. Jamen, hvor er det flot, det der. Udmærket. Bum! Nej, hvad skete? Ej, hvad sker der dog det her? Tre chancer eller sådan noget, uden den går ind. Men hvor er det vanvittigt. Og hvad er der så i gang her? Hvad er der i gang med her? Nå, ingenting. Okay, jamen så smider vi bare bolden væk jo. Der sker jo alligevel ingenting. Nej.
Åh, fy her. Godt, Abidal. Jo. Væk. Dumme svin. Boom. Ah, det var tæt på. Hvem var det en, der skød den der? Nej, det var vist Falcao, tror jeg. Ja, det var Falcao. Boom. Flot skud ellers. Ja, men nu har vi set. Jørgen Sparks, jamen vi kan få et mål mere. Åh, den kommer ind. Ej, tæt på ellers. Det siger næsten hver gang. Klasse forsvarsspil det der. Værsgo, Fisse Benny, tag du det? Falcao! Lidt for hårdt. Nå, så er der sgu halvleg. Jeg tænker, at der kunne komme halvleg nu, og at målmanden han holdt bolden også. Glasse opspil, kan det blive til mål? Det kunne det sgu! Jackson Martinez igen. Fuck, var det godt. Synes jeg sgu selv var rimelig godt opspil det der. Blup. Yes, det var godt set. Kabang. Jackson Martinez, han er sgu vild, må man sige. Blup. Hvad så der? Falcao. Nej, okay, han er ind tilbage til forsvarsspilleren. Det har man også lov til at gøre. Man skal jo være en flink mand nogle gange. Hallo. Hvad sker der der? Hold da op. Hvad laver Abidal? Seriøst. Okay så, vi sejlede der. Fører stadig. Dog. Lidt ved siden af. Martinez måske. Særligt hjørnespark. Så er han måske ikke lige helt ved siden af. Bang. Den gik sgu ind alligevel. Hvad med det? Varane igen. Den lille bandit. Den lille bandit Varane. Skulle allerede have dobbelt målscore. Nej, men det var fejt den der. Prøv at se, hvor fejt den der. Du! Ej, den er fejt den der. Boom! Duk! Varane driller dem alle sammen. Ej, hvad er det pinligt for Udinese. Lad os tage en udskiftning. Nej, du kan lige tro nej! Lige ved siden af. Hold kæft, mand. den skruer sgu egentlig også ret meget, den der. Det var sgu ærgerligt. Men vi skifter simpelthen Rodriguez ud med Tullaland. Tullalander. Ej, hvad sker der? Nu sejler vi igen. Målrig kamp på maski. Men selvom jeg klippede om helt om det. Vi skal jo lære at spille sammen, og det der jo. Hvad så, Jackson Martinez? Gud! Jackson Martinez gør det igen. Ej, men var det vildt. Lige lidt efter deres mål, så får vi sgu lige en til på. Jackson Martinez, han er vild. Prøv at se det der. Nå, lad os tage en udskiftning, Mira. Tullaland! Ej, hvad fanden laver du? Hvad laver den lille kraftidiot lige der? Hvorfor står han også i vejen for skuddet? Den tager jeg sgu lige den der vej. Vent, jeg er jo ikke forsvarsspiller. Hvad fanden laver jeg? Hold op. Hold kæft, en idiot, mand. Til Fisse Benny.
Skal Fisermand også lige have en? Nej, det må han sgu ikke. Det er du ikke gammel nok til endnu, Fisse-Benny. Og så er kampen slut. 4-2 sejr. På to dobbelte målscorer, som også lige blev købt nu. Martinez og Varane, de er sgu gode. Varane, han er farlig på hjørnespark, og Jackson Martinez, jamen, han er sgu bare en, han er en lille frækkert, han er. Fed kamp, selvom jeg sejlede lidt med en forsvaret. Og det er der sgu ikke så meget at gøre ved. Lad os kigge på nogle karakterer. Jackson Martinez på 9. Radikovski klarer sig ikke lige så godt. Nej, Varane, som kapten spiller igen. Bedste køb i tider, må man jo sige. Pogba, han klarer sig sgu ikke lige så godt i den der kamp, må man sige. Uden for karakteren i hvert fald. Falcao klarer sig bedre i hvert fald. Hvem lavede med assist egentlig? To gange Moutinho, en Tullaland. Nå ja.